Her i studiet har jeg sat Jens Bosen stævne til en lille midtvejstatus. Velkommen til, Jens Bosen. Lad mig lige starte med at høre den her første halvleg. I bagud med 3. Jeg går ikke ud fra, at direktøren er specielt tilfreds lige nu. Nej, det er mildt sagt, men jeg regner med, at det er nogen af de andre, der går noget ved. Vi går ud fra Peter Bredstorff, han giver en lille skideball ned i omklædningsrummet. I har et projekt kørende lige i øjeblikket, der hedder Hele Danmarks Håndbehold. Det har nu eksisteret i godt og vel en halv sæson. Hvordan har det gået sådan set fra din stol af den her halv sæson? Jamen altså, det vi skabte den 20. august her i sensommeren, det er jo klart, det var et helt nyt projekt, og projektet kommer meget pludselig. Og der er ingen, der har en erfaring i det, så vi kan ikke spørge nogen. Så de erfaringer, vi skal drage af det, det er nogen, som vi må lære af hen ad vejen. Og der kommer mange spørgsmål, og der er absolut mange spørgsmål. Når den første eufori er lagt sig, og hverdagen melder sig, så er det klart, så kommer der nogle udfordringer, og dem tager vi selvfølgelig fat i, og det er også det, der gør så spændende og så udfordrende at have med projektet, der gør. Men hvad har I så allerede lært nu faktisk på det her lille halve år? Vi har lært, at ideen er rigtig god. Mm. Vi får utrolig mange henvendelser ud fra interessenter, der aldrig nogensinde har været i nærheden af os før, som synes, at spændende er særdeles, eller projektet er særdeles spændende. Men hvad kan det være for nogle henvendelser, I får, for eksempel? Jamen, det kan være for store investorer og sponsorer, som vi aldrig har været i nærheden af, da vi hed KF Kolding. Og det tager selvfølgelig tid for dem med på holdet, men der er ingen tvivl om, at for fremtiden, så gør vi det her godt nok, så er det her et projekt, der er kommet for at blive, og kommet for at blive endnu stærkere end det, der er indtil nu. Og hvad er det så, der skal til, kan man sige, for at I gør det godt nok? Det er tid. Det er klart, man gør ikke det her på en nat. Det her, det tager tid, og det arbejder vi jo bevidst på for at få sat det rigtige hold, både på banen og uden for banen, både i vest og i øst, og så sammen kan vi skabe det brand, der gør, at opbakningen til et kulturprojekt, som det her sporthold er, det er ikke set større i Danmark nogensinde, og derfor det er jeg sikker på, det er det mål, det når vi. Men set for din stol af som direktør, hvad har så været reelt den største udfordring? Det er selvfølgelig alle udsagnene og den enorme presse, der har været på, og alle de der spørgsmål, og der har været undervejs, og kloge for usigelser og alt muligt andet. Der er mennesker, der har kommet med mange bemærkninger omkring det her, og det overhovedet ikke kunne lade sig gøre, og det var et misforstået, hvad ved jeg. Det har selvfølgelig givet en udfordring, fordi det giver selvfølgelig en vis nervositet for at gå ind i og gå med på projektet. Men efterhånden, så får vi også det behandlet, således at vi projektet kører via stille og roligt, og udvikler sig dag for dag, det er der slet ingen tvivl om, for det gør det. Det kommer stille og roligt, og derfor så vil det udvikle sig i den retning, vi hele tiden har troet på. For ideen er helt fremragende, det er slet ingen tvivl om. Men hvis nu vi skal se lidt fremad, sådan først og fremmest på den korte bane, hvad er det så, I skal lykkes med frem til sommer for eksempel? Ja, det er at holde det kørende, og det er selvfølgelig at blive ved med at arbejde stenhårdt hver dag. Men det går også ud fra, at der er mange andre klubber, der gør, og ja, der er også flere, der går konkurs. Hvad gør I specielt? Jamen for først, så kan vi ikke ringe til nogen, der spørger, hvordan man skal gøre det her, for det er aldrig sket før. Det er jo helt nyt jo. Mm. Og dernæst, så tror jeg på, at de henvendelser og den kraft, det giver at få henvendelser udefra hver dag, det gør jo, at vi tror selv på det. Vi tror stenhårdt på det, og vi arbejder stenhårdt i øst og stenhårdt i vest. Og det er så ikke i tvivl om, at det her det kommer til at køre, og kommer til at køre i mange år fremover. Men vil du sige, at du har fået mange henvendelser? Det er lige før, det lyder på dig som om, at det faktisk strømmer ind med penge i kassen. Er det sådan, jeg skal analysere det? Så let er det jo ikke, vel? Nej. Men hvis for før i tiden, hvor man ingen henvendelser fik, uden at man selv var den udfarende kraft. Nu får vi henvendelser uden at man har spurgt. Jamen, så er det en stor, stor forandring i forhold til den hverdag, vi hele tiden har haft. Og derfor så er projektet og ideen jo sin vorten. Og det tager jo tid. Og som en klog mand sagde til mig, jamen, det tager 2 år. Mm. Før det tager 2 år for at bevise, om det her det holder. Og de 2 år, dem skal vi igennem. Men det er jeg sikker på, at det gør det. Så der er også KF Kolding København om 2 år? Ja, helt til. Det lyder godt, Jens Bosen. Tusind tak, fordi du kom herop i studiet. Tak.